Netværk for os betyder en mulighed for at se andre virksomheder, hvordan de driver deres forretning, hvordan vi kan drage erfaringer via deres erfaringer. Selvfølgelig også noget med at udvikle vores virksomhed til at få flere kunder, men helt klart samarbejde og erfaringer. Uden netværk vil jeg ingen virksomhed have. Så vigtigt er netværk i min virksomhed. Jeg er konsulent, og der er ikke ret mange, der ansætter konsulenter, uden de lige har hørt nogen sige godt om det. Så uden netværk vil jeg ikke eksistere. Jamen, netværk i dag er jo alfa og omega. Det er den måde, vi primært får nye kunder på her hos Dansk Revision i Randers. Jamen, det gode ved Gate2More for os er, at vi kan tilgå det når som helst og hvor som helst, da det er på nettet. At man i ro og mag kan sidde og finde ud af, hvad er det for nogle virksomheder, jeg vil have gavn af at mødes med. Hvad er det for nogle virksomheder, der skal mødes med mig. Eftersom vi har travlt i en IT-virksomhed på alle tider af døgnet, så er det Gate2More rigtig godt, fordi vi kan gå ind, når vi har tid, og når vi har et akut behov for at bruge noget netværk. Vi har uendelig mange muligheder for at netværke, men jeg synes, at det Gate2More kan tilføre, er, at man kan netværke lidt mere med hjerne og få valgt ud, inden man bruger alt for lang tid på det.